Som de siger på aspergantisk. I går der trådte KL og Moderniseringsstyrelsens lockout af lærerne i kraft. Hvor mange her er lockoutet? Vi er 75.000 lærere i stat og kommuner, der er lockoutet. Vi er rigtig, rigtig mange. Vi er blevet frarøvet retten til at udføre vores arbejde, til at få vores løn. Og det er vi blevet, fordi vi og vores forhandlere ikke frivilligt vil bøje af for det ultimative krav, som KL har lagt ned over os. Det er gjort, fordi vi ikke accepterer skændforhandlinger og undergravninger af den danske model. KL's krav om at fjerne aftaleretten og lade den enkelte lærer i stikken ødelægge arbejdsglæden og muligheden for at lave god undervisning, det er kronjuveler for os, dem slipper vi ikke. Og vi har en arbejdstidsaftale i dag, som sikrer os arbejdsglæde, som sikrer kvaliteten i undervisningen til gavn for eleverne, til gavn for lærerne, men sgu også til gavn for kommunerne og skolelederne. Bag de her mure i Høje Taastrup også, der hersker KL's chefforhandler. En lille smule usikker indimellem, men dog som borgmester. Og selv samme Siler, han har i 2009 udtalt om lærernes arbejdstidsaftale. Han har sagt, den er helt rigtig. Den skaber fleksibilitet i dagligdagen og giver fleksibilitet for skolelederen. Jeg vil give den næsten et 12-tal på den nye skala. Men så fik Siler at vide, at hvis han ikke skaffede penge til en tvungen heldagsskole, som hverken elever, lærere eller forældre vil have, ja, så vil kommunen selv komme til at betale for den her heldagsskole. Så Siler har et bundet mandat. Hans opgave, det er at få presset mere arbejde ud af os, så regeringen kan gennemføre sin tvungne heldagsskole. Og Siler og hans mørkemænd, de har taget deres opgave rigtig alvorligt. I de sidste 2 år, så har de forsøgt at så mistillid om vores arbejde. De har kaldt vores arbejdstidsaftale rigid. De har kaldt den forhindrende for skoleudvikling. Og så har de fået regeringens opbakning med Corydons skarpe sms-fingre alt for tæt på tastaturet. Og med Antorinis manipulerende udtalelse om, at lærerne kun underviser 16 timer om ugen. Men de er fulde af løgn. Og billedet er blevet tydeligt. Billedet er blevet tydeligt i de sidste måneder. Med lockouten af os, lærerne, den 1. april, er det blevet klart for flere og flere, hvad KL og regeringens gift vil betyde for folkeskolen og for de ansatte i den offentlige sektors arbejdsmiljø og engagement fremover. Regeringens sammenkædning af folkeskolereform og overenskomster vil ramme alle offentlige ansatte. Det er os, som i fremtiden skal betale for velfærden via forringede overenskomster. Og det er derfor, at vi nu, uanset hvilket fagligt tilhørsforhold vi har, rykker sammen i forsvar for den danske model, sådan som vi ser det i dag, hvor SAS, kabinepersonale, gymnasieelever, andre faglige organisationer og nu også erhvervsskolerne støtter op om vores kamp. Det er stærkt. Vi har været pæne, vi har været dialogskabende, vi har vist tillid, men nu er tiden til at komme til, at vi siger tingene lige klart og lige ud til KL. I er fulde af løgn, KL og regeringen. De er fulde af løgn, når de siger, at kollektive arbejdstidsaftaler er en hindring for fleksibiliteten. Det er løgn, når de siger, for vi ved, at kollektive aftaler er en nødvendighed for at sikre alles ret. Sikring af aftaleretten og ordentlig tid til forberedelse, siger de. De siger, at det er ødelæggende for folkeskolen. Det er løgn. KL er simpelthen giftig, men sagen er, de er bange for deres egen gift. De er så bange for deres egen gift, at de i de her dage kæmper med næb og klør for at afbøde effekten af den lockout, de selv har sat i gang. På Frederiksberg og andre steder, der tvinger de det pædagogiske personale til at varetage lærernes arbejde, for de ved, at den lockout, de har sat i gang, den er både angribelig og helt, helt unødvendig. I morgen så afgør arbejdsretten muligvis, om KL må pålægge pædagogerne det her konfliktramte arbejde. Og jeg vil gerne bruge den her anledning til at opfordre alle,
til at dukke op foran arbejdsretten i morgen klokken 2:15 for at bakke BUPL op i deres kamp for retten til at sige fra over for lærernes konfliktramte arbejde. Da jeg i dag forsigtigt spurgte kollegerne på Frederiksberg, om der var nogle stykker, som ville tage med mig ud i morgen og eventuelt rykke alle de aktiviteter, som de har brugt rigtig lang tid på at forberede, så gik der mindre end 5 minutter, så stod der 200 kolleger foran mig, og flere kom til. Det er solidaritet, præcis det, som det vi selv oplever i de her dage. Vi stiller op med blokvogn og banner og kaffevogn i morgen. Kom glad. Vi kæmper overalt og i alle lærerkredse i de her dage med at skabe synlighed for den arbejdskamp, som KL har tvunget os ud i. En kamp, som er helt unødvendig. Men vi er mange, og vi bliver flere. Hver dag er en dag som i dag. For KL er bange for sin egen medicin. De har, sammen med regeringen, afsløret sig med deres sandhedsserum af en kombination af usandheder og dårlig forberedelse. Vi ved ikke, hvor længe KL's lockout vil vare. Vi ved ikke, hvornår der kommer et regeringsindgreb. Og vi ved ikke, om vi ender med at tabe krigen. Men et ved vi. Vi skal give dem kamp til stregen. Vi skal få dem til at slutte af deres egen gift. Tak for ordet. Fortsat god kamp sammen med jer.